Hej med dig og velkommen i mit køkken. I dag vil jeg vise dig, hvordan du laver super lækre nice creams. Og nice creams, det er jo de her is uden mælk, sukker, gluten og tilsætningsstoffer. Det er sådan med nice creams, at man kan lave dem både på en ismaskine og på en blender. Den første is, vi skal lave i dag, den skal vi lave på ismaskinen. Og det er sådan en slags basisopskrift, vi laver, så vi kan putte smage, krydderier, frugter og bær osv. i bagefter. Fordi vi laver den i en vegansk udgave, og kommer noget, der hedder lecithingranulat i, så skal den altså lige en tur forbi blenderen først. Lecithingranulat, det er de her små grynede korn, som giver nice creamen sådan en cremet konsistens. Den erstatter æggeblommerne. Og vil man hellere lave den med æggeblommer, så lader man bare være med på lecithingranulat i og putte æggeblommer i stedet for. En af basisingredienserne i nice cream, det er kokosmælk. Og kokosmælk erstatter de mælkeprodukter, man typisk bruger, når man laver almindelig is. Så den hælder vi lige i kanden her. Sådan. Så skal vi have et par spiseskefulder lecithingranulat i, som er den her erstatning for æggeblommer. Vi tager en lille smule kokospalmesukker i, som giver lidt sødme til isen. Kokospalmesukker er rigtig genialt, fordi den ikke påvirker vores blodsukker lige så meget som almindelig sukker. For lige at gøre nice creamen lidt mere cremet, så giver den lige en teskefuld af noget mandelsmør. Det kunne også være peanut butter, eller hvad man nu lige har i sit køkken. Det kan også udelades. Så giver vi lige en tur i blenderen. Sådan. Så tager jeg massen her og hælder den op i ismaskinen. Sådan. Så skal den bare lige stå og hygge sig sådan 20-30 minutter. Nu er vores nice cream snart færdig, og det er jo sådan en basis masse, jeg har lavet indtil videre, så nu skal jeg så have tilført noget smag og noget farve. Og jeg har valgt, at det skal være en jordbær nice cream med chokoladedrys. Så jeg putter lige jordbærne i. Nu har vi fået jordbærne i nice creamen, men vi skal også have en lille smule vaniljepulver i. Og det er altså sådan en ren vaniljepulver, jeg bruger. Det er ikke en vaniljesukker. Der skal vi lige have en teskefuld i. Sådan. Nu er vores nice cream soft ice færdig. Nu skal du bare se, hvor lækker den er. Rigtig cremet og lækker. Så kan man altid lige pynte den med et jordbær. Så har jeg hakket en lille smule rå chokolade her. Sådan. Nu har vi lavet nice cream soft ice. Hvis du hellere vil lave din nice cream som kugler, så kan du fryse soft ice ned i en lille bøtte og skubbe den op og lave flotte kugler af den.